Mathias og Stefan spiller bordtennis. Da Mathias skyder et lidt højt skud, får Stefan bolden i øjet. Stefans øje tager så meget skade, at han er nødt til at have et glasøje. Da Stefan skal betale for et nyt øje, har han lidt et økonomisk tab. Ulykken er hændig, da de spiller en venskabelig bordtenniskamp, og det er et tilfælde, at Stefan får bolden i øjet. Handlingen fører direkte til skaden, da bolden rammer Stefans øje, men da det er en hændelig begivenhed, er Stefan blevet ansvarsfri efter kulp. Mathias og Stefan sidder og snakker. Mathias har lagt sin mobiltelefon på bordet ved siden af en sodavand. Stefan kommer til at vælte sodavanden, så der rører sodavand på mobilen, og den går i stykker. Mobilen går i stykker, og Mathias har lidt et økonomisk tab, da han nu skal ud og købe en ny. Det er en kulpøs handling, da mobilen ligger op af sodavanden, har Mathias handlet groft uagtsomt, da han kender til risikoen. Mathias står med sin mobil, da Stefan kommer og klapper ham i ryggen for at sige hej. I det han gør det, rører telefonen ud af Mathias' hånd og går i stykker, da den rammer gulvet. Mathias lider et økonomisk tab, da han skal ud og købe en ny. Det er en kulpøs handling, da Stefan handler simpelt uagtsomt, da han ved, der er en risiko for, at nogen eller Mathias og Stefan er i gang med en sneboldskamp. Da Mathias rammer Stefan hårdt, bliver Stefan sur og går over og giver Mathias sne lige i hovedet. Mathias' briller går i stykker på grund af Stefans handling. Da Mathias' briller går i stykker, skal han ud og købe nogle nye, lider han et økonomisk tab. Stefan handler kulpøst, og da han går direkte over og giver Mathias sne i hovedet, er det forsætligt. Handlingen fører direkte til skaden, da brillerne går i stykker, i det Stefan giver Mathias sne i hovedet. Mathias har lidt egen skyld, da han kender til risikoen ved en sneboldskamp. Men da Stefan har handlet forsætligt, og Mathias lider et økonomisk tab, skal Stefan betale erstatning.